Hej, hjertelig velkommen. Mit navn er Lotte Love. Jeg er mentor-inspirator, og jeg arbejder med strategi, med energi og med mestring. Hvis du vil se mere om det, så kan du gå ind på min hjemmeside, lottelova.com, og så tjek det ud der. I dag vil jeg gerne tale om bevidst lederskab. Og det er fordi, at lederskab er egentlig noget, der er naturligt for mig at tage, uanset hvilken arena jeg er i. Men når vi arbejder med lederskab, så er det rigtig vigtigt at være bevidst om, hvad er det for en type lederskab, jeg tager i den situation, jeg er i lige nu. Og derfor vil jeg gerne beskrive 3 forskellige typer af lederskab, som jeg ser igen og igen, sådan så du har mulighed for at kalibrere ind med den ledelsesform eller den type lederskab, som du synes er mest værdig og mest nærende for dig. Og jeg vil gerne lige starte med at sige, at som mennesker kalibrerer vi ind med alle 3 ledelsesniveauer. Det, der er afgørende her, det er, hvor meget lederskab tager vi fra hvilket niveau, fordi det er det, der er afgørende for, hvor meget mening og hvor meget lykke og overskud vi har i vores hverdag, som jeg ser det. Så lad os starte med circumstantial power. Circumstantial power er det, der ligger nederst, kan man sige, i vores bevidsthedsniveau. Det er en tilgang, hvor det bliver meget omstændighederne, der er definerende for, hvordan kan jeg handle, hvor meget lederskab kan jeg tage, hvordan kan jeg agere i min hverdag. Så det er her, hvor vi får bundet vores lederskab op på de omstændigheder, vi er i. Så vores omstændigheder, det kan både være fysiske ting, det kan være der, hvor vi bor, det kan være vores hus, det kan være vores bil, det kan være økonomi, det er også vores relationer, vores uddannelse. Så det er ligesom de her ting, som vi ofte får forbundet med en del af vores, det er vores omstændigheder, som er med til at potentielt beslutte for os, bevidst eller ubevidst, hvor meget lederskab vi kan tage. Så det, der ofte sker i det circumstantial leadership, det er, at vi kommer til at have sådan nogle historier, der hedder, at når børnene bliver større, så kan jeg. Eller når jeg får det her job, så bliver det bedre. Eller når jeg tjener de her penge, så bliver jeg passioneret omkring mit job. Eller når jeg får den her stilling, så vil jeg være mere passioneret omkring mit job. Eller hvis der ikke var så langt til mit arbejde, så vil jeg ikke være så træt. Altså, det er her, hvor vi ligesom får lagt lederskabet uden for os selv. Det er her, hvor vi får givet lederskabet til andre, til chefen, til omstændighederne i forhold til, hvor lang tid der er, hvor meget overskud vi har, hvor store vores børn er, alle de her ting, vores arbejdsopgaver. Fordi sandheden er, at vi kan jo godt møde op på det arbejde, vi har lige nu, med en stor grad af lederskab, selvom det ikke nødvendigvis er det, vi drømmer allermest om. Men hvis vi lader omstændighederne beslutte, hvad det er, hvor meget lederskab vi kan tage, så kan vi få sådan en grundfølelse af at være handlingslammet. Det er der, hvor vi godt kan have sådan en følelse af at være stagneret. Vi går sådan lidt og venter på, at chefen kommer og prikker os på skulderen og siger, du gør det godt, vil du have den her forfremmelse? Det er her, hvor vi venter på at gå på pension, fordi så kan vi få nogle masser af fede fritidsinteresser. Det er her, hvor vi venter på, at vi har færre arbejdsopgaver, fordi så får vi mere overskud og mere glæde. Det er her, hvor vi går og venter på, at andre ligesom tillader, at vi tager action i vores liv. Så det, der kan være ret udpræget i den her form for lederskab, det er, at der er en høj grad af venteposition, altså den arketypen, hvor vi venter rigtig meget, men der er også en høj grad af offerrolle. Altså det her, hvor vi ikke rigtig føler, at vi kan gøre noget, fordi vi er syge, fordi vi er skilte, fordi vi ikke har nok penge, vi har alle de her ting. Og noget af det, jeg lige har lyst til at drage ind her, det er, at det er klart, at vores økonomiske situation kan sætte en form for begrænsninger for os. Men det behøver ikke at definere, hvordan vi har det indeni. Og det er der, diskrepansen ligger. Vi får ligesom sidestillet vores følelser og vores personlige lederskab med noget, der ligger uden for os selv. Og det er egentlig her dynamikken, det her problemet opstår.
Og hvis vi skal tale om det sådan på et energetisk plan, så er det ofte her, vi ser det ubalancerede feminine. Altså det er der, hvor vi bliver ekstremt passive. Det er der, hvor vi venter på, at andre kommer og redder os. Det er der, hvor vi venter på, at manden giver os lov til at købe det her kursus, eller vi venter på, at vores såkaldt kone giver os lov til at tage det her tøj på. Eller, altså det er der, hvor vi hele tiden sådan venter på, at andre kommer og verificerer os. Fordi på den måde, så bliver det blåstemplet, det vi gør. Det, der sker, det er, at der kommer til at ske sådan en form for passivitet i vores liv, hvor vi ligesom går og venter på, at der er nogle andre, der kommer og ser, hvor gode vi er, eller hvor godt vi gør det, eller hvor søde og venlige vi er, hvor god en pige du er, hvor velopdragen du er, hvor dygtig du er. Så det her, det kan man sådan overordnet sige, det er her, hvor vi venter på, at X, Y eller Z, altså det du godt kunne tænke dig, det først kan ske, når X, Y eller Z er opfundet, altså er opfyldt. Så det er her, hvor vi også for eksempel som soloselvstændig, så har vi nogle historier omkring, jamen jeg har ikke så meget salg, fordi jeg har ikke så mange følgere på Instagram. Eller det her, hvor vi bliver ved med at tage uddannelser, fordi at vi ligesom tænker, jamen det er fordi jeg ikke er dygtig nok endnu til det jeg bidrager med, så jeg kan først starte sådan rigtig ud, når jeg har fået det her. Og sandheden er jo, at vi har jo en kæmpe visdom allerede nu. Vi kan jo sælge til de kunder, vi har allerede nu. Vi kan steppe op i vores lederskab allerede nu, og så kan vi begynde med at cirkulere det, vi allerede har skabt i vores liv, det vi allerede har til rådighed i vores liv. Så det næste niveau, det var sådan ligesom en opsummering af circumstantial power eller circumstantial leadership. Det næste niveau, vi har, som er det, vi ser, der sker rigtig, rigtig meget lige nu, det er det personlige lederskab. Vi taler rigtig meget om det personlige lederskab, at vi skal kæmpe for tingene, vi skal knokle, vi skal være dedikerede, vi skal være grænseløse, vi skal være på hele tiden. Det er her, hvor vi sådan... Det er her, hvor vi sådan hører de her sætninger omkring sådan, jeg har godt nok ikke tid lige nu, men jeg får dig lige presset ind, eller ej, det passer godt nok dårligt, men jeg finder en løsning. Altså det er der, hvor vi sådan egentlig er over i det ubalancerede maskuline, så i circumstantial power, der er vi i det ubalancerede feminine, hvor vi bliver passive. Her, i den her ledelsesform, kan man sige, der er vi mere i den forcerende energi, i den forcerende maskuline energi. Så det er der, hvor vi ikke har tid, men vi skal det, fordi det får os til at fremstå succesfulde. Så det er her, hvor vi skal klare tingene til perfektion. Det er her, hvor vi skal klare tingene til UG, kryds og slange. Der er rigtig meget sådan implicit konkurrence her, hvor vi sådan hele tiden synes, det er lidt sjovt at gå og konkurrere med andre. Og sådan vi gør det i en sjov tone, men der ligger sådan hele tiden sådan en implicit forventning om, at jo mere, jo bedre. Så det er også her, hvor vi oplever rigtig meget stress. Det er her, hvor vi har, fordi vi simpelthen hele tiden er over i andre. Vi leverer, men vi får ligesom ikke rigtig næret os selv. Vi får ikke mærket efter, hvad er vigtigt for mig. Som er det, der egentlig ubalanceret sker i den circumstantial, hvor vi er rigtig meget i det feminine, hvor vi bliver passive. Så her bliver vi ekstremt ekspressive. Altså vi er på hele tiden, vi er i bestyrelser, vi har travlt, vi har en fyldt kalender, og vi har Og det er den her type ledelse, som man kan sige, det er egentlig et modsvar til det ubalancerede feminine. Altså det er også det, der er sket ligesom med, at kvinder er kommet på arbejdsmarkedet, så vi er gået fra på en eller anden måde at have en lidt mere passiv rolle til at kopiere det ubalancerede maskuline så meget, at vi ligesom bliver sådan ekstremt kontrollerende i vores måde at være i verden på, i vores lederskab, i vores moderskab, i vores tilstedeværelse. Så man kan sige, at parametrene her, det er meget den sådan udadvendte succes. Det er status i forhold til økonomi, bolig, titler, at være dygtig, at være ihærdig. Så det er sådan de her sådan implicite den implicite anerkendelse, vi får ved hele tiden at levere. Så der ligger også lidt sådan en fornemmelse af, at en hurtig levering er bedre end ingen levering. Så det er her, hvor vi lidt får tabt det sådan eftertænksomheden. Vi klipper nogle af de der ting, hvor at tingene ligesom bare lander, fordi vi får handlet så hurtigt, at vi nærmest så nogle gange kan få kørt dem, vi er sammen med over, fordi tingene går så hurtigt. Vi snakker hurtigt, vi er hurtige, vi reagerer hurtigt.
svare på mails hele natten. Altså det er der, hvor vi sådan er sindssygt meget på. Og det er også her, hvor vi sådan bruger de her ord, som vi skal kæmpe for, og vi skal gøre en indsats her, og vi skal sådan, fordi det bliver, det der er udfordringen her, det er, at vi kan ligesom ikke, vi bliver så løsningsorienteret, at der bliver ligesom ikke tid til det her rum til eftertænksomhed. Der bliver ikke rum til, at tingene modnes. Der mangler lidt den her forståelse af, at livet leves i sæsoner. Så nogle gange er det vintersæson, hvor vi er mere eftertænksomme, og hvor vi går lidt i hi og lige sådan skal evaluere og finde ud af, hvad er det, der skal ske her. I stedet for, så er vi meget på hele tiden. Vi putter uddannelse oven på uddannelse, og vi tager flere og flere bestyrelsesposter. Altså, så vi bliver sådan egentlig, det er sådan der, hvor vi har sådan den der følelse af at være grundtræt. Men udfordringen her er, at vi kigger på alle andre omkring os, og der er rigtig mange, der gør det samme, og så tænker vi, det er nok bare fordi, jeg ikke gør det godt nok, og så hopper vi op på hesten igen, og op på hesten igen, og op på hesten igen. Og igen, jeg har lyst til at understrege her, alle mennesker, kvinder, mænd, kalibrerer til alle de her niveauer flere gange om dagen. Så der er ikke noget såkaldt galt med det her. Det, der er vigtigt, det er at finde ud af, hvor resonerer jeg med den måde, jeg agerer på, og er det det, jeg har lyst til? Så nogle gange kan vi jo godt, fordi der ligesom falder en masse guldæg ned i vores turban, forhøjne vores energiniveau. Men hvis vi forstår, at livet leves i sæsoner, så tager vi ligesom en restitutionsproces bagefter, hvor vi får evalueret på, hvad er det, jeg gerne vil? Var det det udbytte, jeg gerne vil have, og nyder det, vi gerne vil have? Fordi det, der sker, når vi er meget i det personlige, forcerende, maskuline energi, så glemmer vi faktisk at få nyt tingene. Men det er der, hvor vi så putter masser af nydelse ind i vores kalender, men når vi så er der, så er vi ikke rigtig nærværende. Så det er der, hvor vi har været inde og set den lækreste teaterforestilling, men vi kan ikke huske, hvad den handler om. Eller hvor vi er nødt til at sætte masser af vin og har ligesom afhængigheder til ligesom at håndtere vores følelse af ikke at gøre det godt nok. Fordi vi ligesom der er hele tiden et nyt niveau. Så det, der ligesom, det vi længes efter i den personlige lederskab, det er mere nydelse, nærvær og livsglæde. Og egentlig så ryger overskuddet, fordi vi hele tiden er uden for os selv, og vi får ligesom ikke skabt den her balance mellem det maskuline og feminine. Og det leder mig selvfølgelig videre til det bevidste lederskab. Så det bevidste lederskab, det handler i virkeligheden om at skabe en fin forståelse og balance mellem det maskuline og feminine energier. Altså der, hvor vi både mærker, hvem er jeg, hvad har jeg behov for, hvordan vil jeg gerne skabe mit liv. Og det er det sted, vi handler fra, sådan så at når vi handler ude i verden, så bliver det langt mere potent og meningsfuldt det, vi egentlig er i, og det vi gerne vil bidrage med. Det er her, hvor vi forstår, at livet foregår i sæsoner. Det er cirkulære, bæredygtige processer, så det kan godt være, at det vi egentlig arbejder på at gøre os umage for nu, det får vi først et udbytte af om mange år eller i næste generation. Det er der, hvor vi møder op med en forståelse for, at det ikke nødvendigvis er vores sandhed, der er sandt, men vi kender sandheden omkring os selv, og derfor kan vi godt navigere ind i fællesskaber sammen med andre, som har en anden sandhed. Det er her, hvor vi ligesom får cirkuleret en energi omkring, at det at slappe af og nyde og være nærværende er mindst lige så vigtigt, som det er at yde. Det er her, hvor vi nyder at være sammen med vores børn, mens de er små, og også når de er større, men ved, at hver ting kommer i sin sæson. Det er her, hvor vi begynder med at kalibrere ind til et mere autentisk liv, hvor vi har en forståelse af, at vi co-creator med noget, der er større end os selv, og at vi egentlig ikke har en fast manual for, hvordan succes ser ud for os. Men det er en indre følelse af, at vi kan godt sidde og have en total optur over en leverpostejsmad, som vi også kan at være i teateret, eller være til den vildeste abundant fest, hvor der er champagne på alle hylder. Fordi at lykken og meningen er noget, der skabes inde i os selv, og ikke er en ydre omstændigheder. Så de ydre omstændigheder vil selvfølgelig påvirke os i en eller anden grad, men det er her, hvor vi er så bevidste omkring vores egen tilstedeværelse, at vi ikke tillader lederskabet at ligge uden for os selv.
Så vi kan godt lægge lederskabet uden for os selv, hvis det er et bevidst valg. Det er her, hvor vi så kan sige, jamen okay, jeg kunne godt tænke mig det her økonomisk, men jeg føler ikke, der er råderum til det lige nu. Hvordan får jeg følelsen af allerede at have det her i mit liv, og nyde det og glæde mig til at skabe det, samtidig med at jeg stille og roligt arbejder mig nærende tættere på det mål, jeg godt kunne tænke mig. Fordi på den måde, så bliver vi i verden på en helt anden måde. Vi er mere autentiske, vi tør kigge os selv dybt i øjnene og se, okay, den jeg ønsker at være, det er også den, jeg møder op med i livet. Uanset om det er på fodboldbanen, eller det er, når der leveres leverpostejsmadder, eller når vi er ude og performe på arbejdet. Så møder vi egentlig op som den, vi er, fordi vi ved, hvem vi er. Ikke fordi vi stålfast står sådan her i os selv, men fordi vi står stærkt i den, vi er, og kalibrerer ind i, hvad er det så, der foregår i den her kontekst. Og på den måde, så begynder vi lige pludselig med at modtage ting i vores felt. Det er der, hvor knokleriet ligesom stopper, fordi vi ved godt, at knokleri er ikke lige med succes. Succes handler om at tiltrække ting, som vi er et match til. Succes handler om at nyde det, vi allerede har. Hvem ved, om vi ikke er her i morgen? Succes handler om at være i det, der er lige nu, samtidig med, at vi kalibrerer ind til noget af det, vi godt kunne tænke os. Og på den måde, så betyder det ikke så meget, hvilken stilling vi har, eller hvor mange penge vi tjener. Så betyder det noget, om vi bidrager. Om vi bidrager ind i et meningsfuldt felt, om vi bidrager til at skabe en bedre verden, både nu og på sigt. Vi ved, at de ting, vi gør, de ting, vi bidrager med, er bæredygtigt, fordi vi møder op på en anden måde i vores liv, som gør, at vi allerede nu inspirerer andre til at være dem, de er, fordi vi tør være dem, vi er. Så bevidst lederskab for mig, det er der, hvor vi arbejder på alle planer samtidig. Vi arbejder både med vores historie, med mentaliseringer, vi arbejder med mindset training, men vi arbejder i allerhøjeste grad med emotionel intelligens. Hvem er jeg? Hvad er det for nogle følelser, der bliver vækket i mig? Det er ikke det samme som, vi skal agere eller reagere med vores følelser, men vi skal forstå vores følelser, og vi kan navigere fra vores følelser, fordi det er et trygt sted at være. Vi kan have svære samtaler, vi kan have svære, værdige, meningsfulde samtaler med andre. Uden at vi er bange for, om de får ret, eller vi får den rigtige løsning, fordi vi ved, at den rigtige løsning ligger i kalibrering mellem forskellige forståelser, mellem forskellige bidrag, mellem forskellige kompetencer. Uanset om det er i din familie på 4 eller 5, eller det er i en organisation, eller det er i dine relationer, så finder vi meningen i det sted, der er meningsfuldt for alle, ikke det, der er rigtigt og forkert. Så det er en stor del af det at gå fra det personlige lederskab til det bevidste lederskab. Det er, at vi har ligesom opgivet en grundforståelse af, hvad er rigtigt og forkert. Hvad er en kollektiv måde at møde op på arbejde på? Hvad er den kollektiv rigtige måde at skabe succes på? Hvad er den kollektiv rigtige måde at være mand på? Hvad er den kollektiv rigtige måde at være kvinde på? Og i stedet er vi mere optaget af, hvordan kan jeg være rummelig og i integritet med mig selv, sådan så jeg kan møde op som den jeg er, og på den måde kan være et spejl for, at andre kan møde op som dem de er. Det er jo sindssygt vigtigt i vores moderskab, i vores forældreskab, i vores faderskab, men også som leder og som kvinde og som mand, som selvstændig, som ledig, som skolelærer. Fordi det er særligt det, den nye generation, de nye mennesker, de nye unge mennesker, som er kommet ind og kommer ind, de har en massiv høj rate for autenticitet. Og alle de steder, hvor vi lader, som om vi ikke er dem, vi er, der caller de os fuldstændig. De har så meget autonomi, de har så meget værdighed, de har så meget forforståelse for, at det, de kommer med, er faktisk værdigt. Og det er vi nødt til at kigge på og lytte til. Fordi det skaber en ny form for medmenneskelighed. Det skaber en ny form for motivation, for mening, for nærvær.
Så når vi taler bevidst lederskab, så taler vi mindre om endgoal og langt mere om proces. Vi taler om, er det rart at være her? Vi kender det alle sammen. Der er ikke nogen af os, der ikke kan finde et eksempel på, at vi har været et sted, hvor vi synes, det var mega rart, hvor tingene altid går op i en højere enhed. Det er det, vi godt kunne tænke os at skabe, både som familie og som organisation, som mennesker. Så jo mere vi kan skabe fra et sted, hvor vi har bevidsthed med omkring, hvad vi gør og hvorfor vi gør, som vi gør, på alle planer, også energetisk, adfærdsmæssigt, strategisk, så er det lige pludselig, at vi kommer ind et sted, hvor et 1 + 1 giver 5. Fordi strukturen, måden at gribe det an på, er, at strukturen er ekstremt bred. Handlingsrammen er bred, men ekstremt tydelig. Det vil sige, at det maskuline holder egentlig bare alle de kompetencer og ressourcer, der ligger inde i det feminine. Alt det, som er et bidrag ind i det fælles felt. Det er der, hvor de nye innovative idéer opstår. Det er der, hvor meningen opstår. Det er der, hvor overskuddet opstår. Det er der, hvor vi har en forståelse af, at nogle uger, så kan vi levere på 20 timer, andre kan vi levere på 40, andre kan vi levere på 30. Det er ikke så vigtigt. Vi ved som udgangspunkt, at vi leverer ind i et felt, når det er, at vi har noget godt at bidrage med. Det er her, hvor vi ved, at pausen er mindst lige så vigtig, som det at møde op. De innovative tanker sker oftest i pausen. I fordybelsen, i nærværet, i meditationen, i gåturen. Så vi har gjort op med en forståelse om, at den innovative idé, den sker kun, når vi er på kontoret mellem 8 og 16. Og derfor giver det heller ikke mening at give løn fra 8 til 16. Det giver mening at give løn for at komme med dem, vi er, og løse en opgave. Så det bevidste lederskab, det kræver, at vi er autentiske med os selv. At vi tør at gøre op med en forforståelse af, at rigtigt og forkert. At vi har sandheden. Vi er nødt til at gøre op med kontrol, gøre op med det gamle paradigme om, hvem der har magten. Hvem der har ret. Hvem der får den højeste løn. Alle de her gamle paradigmer, hvor vi laver tingene i trekanter sådan her, det ligger i det personlige lederskab. Så det vi får, når vi kigger på det bevidste lederskab, det er en form for organisering frem for organisation. Det er der, hvor vi får innovation. Det er der, hvor vi får mening. Det er der, hvor energien bliver sindssygt potent, fordi vi ikke er optaget af, hvornår ting sker, men at det, vi gerne vil skabe, er ægte og autentisk og værdifuldt, meningsfuldt, bidragsskabende. Mere end at vi skal vise nogle andre, at vi kan løse en opgave. Så det bevidste lederskab, det er her, hvor vi godt selv ved, at vi har serveretten. Både når livet vil lære os noget virkelig, virkelig svært, men at vi tør at være i tilliden til, at det vi er ved at lære lige nu, er en stepstone ind til noget større. Det er med en forforståelse af, at livet er en lang læring, hvor vi ikke ved, hvad i morgen vil bringe, men vi gør os selv tilgængelige for den læring, der er. Vi gør os selv tilgængelige for, at der er en energi, der er større end os, som ved bedre end os. Der er en form for ydmyghed, som ikke kommer fra et ego, der ved, hvad der er rigtigt og forkert, men fra en forståelse af, at livet er cirkulært, at livet er en helhed, at livet er bæredygtigt, at det er en co-creation på alle planer, hvor vi både tager ansvar for det, vi står i, for det, vi gerne vil bidrage med, men også for dem, vi er. Så begynder vi med at skabe flow fra et helt andet sted, hvor vi ikke behøver at knokle, hvor vi ikke behøver at kæmpe, fordi der ligesom er tid og rum til at få den gode idé, og til at handle på den gode idé, i stedet for at reproducere det, vi allerede har.
Vi må godt reproducere det, vi allerede har, hvis det er værdifuldt, og det skaber mening. Men vi kan ikke gøre det bare, fordi det er det, der vi altid har gjort. Eller fordi det er det, der er nemmest, eller fordi det er det, de andre synes er en god idé. Så vi er nødt til at have bevidstheden med ind i vores eget lederskab. Autenticiteten, modet, for at kan skabe en anden fremtid, end den vi har lige nu. En fremtid, hvor vi synes, det er sjovere at gå på arbejde. En fremtid, hvor vi kan handle uanset hvad verden omkring os gerne vil lære os. En verden, hvor vi kan tage lederskab, bevidst lederskab, uanset hvad omstændighederne er. Og have en forforståelse af, at livet leves i sæsoner, og at nogle gange, så er det mere nærende at træffe beslutninger end andre. Nogle gange er ting modne, nogle gange er de ikke. Så vi skal turde vente. Vi skal turde være i venteposition, være afholdende, uden at vi flader ud på sofaen, men egentlig ikke nødvendigvis træffer forcerende beslutninger. Ja. Det var det for mig for i dag. Jeg håber, at det har givet dig nogle refleksioner, måske nogle idéer om, hvor du agerer på måder, hvor du godt kan tage mere bevidst lederskab. Måske tænker du, hvordan gør man det? Eller det kan jeg da ikke, eller hov, det der lyder da egentlig spændende. Så tag fat i mig. Det kan være, at du bliver vildt provokeret af det, jeg siger. Det er en del af mit design, det er at aktivere energier omkring mig, sådan så at vi kan skabe en refleksiv og bevidst samtale omkring, hvad det egentlig er, vi gerne vil med både livet og vores samfund, vores lederskab generelt. Så hvis det har vakt din interesse, så tag fat i mig. Følg mig på de værste steder. Du kan blandt andet læse mere om mine metoder og mig inde på lottelova.com. Du kan følge mig på Instagram, mentorinspirator, Lottelova, Facebook, eller skrive til mig på hello@lottelova.com, og så kan vi se, hvad jeg kan gøre for dig, enten som kvinde, som mand, som leder, selvstændig, team. Så skaber vi noget fedt sammen. Ikke kun for dig, men også for alle dem, du er omkring. Tak fordi du er her. Håber du får en fantastisk dag. Vi ses. Hej.